Vågner øret til lyden af dåseletter. Kassen kører de samme programmer. Tomme er mine dagbogsblade, og Facebook åbnes igen synsglæde. Fra mit vindue kan jeg se, det regner, og spejlet viser, at huden den blegner. Min kæreste beder mig gå til psykologen i mit rum med jeg status quo. So much. Now the hard part is over with all the cameras and stuff. Now I can relax.